Jeg har taget noget frokost til... Dukke? Dukke? Dukke! Hvor er du? Parat. Start. Nu! Se, det er da sikkert nok. Nu er det min tur. Men den ramlede jo lige ind i muren, Norman. Det er bare fordi dukker ikke kan bremse. Undskyld, Trevor. Jeg lagde nogle kilo under julen i morges. Jeg forstår ikke, hvad der kan være sket med dem. Parat. Start. Nu! Racerkører Norman Bryce tager føringen. Norman! Du rammer ind i muren. Norman! Brug bremsen! Hvilken bremse? Faldet ned fra kajen. Til havnen sammen. Norman Price er faldet ned fra kajen i en go-kart. Vi er på vej, herr major. Panik, Norman. Vi er her nu. Prøv at få fat på rebet her. Åbn det så. Nu kom der en flue ind i stedet for. Åh, væk fra min saftevand. Nu skal jeg hjælpe. Au! Elvis! Undskyld. Det var et uheld. Se, der er en. Ha, jeg så den først. Det er ikke en vandrefalk. Det er en havmåge. Jeg ved godt, hvordan en måge ser ud. Det var en vandrefalk. Lad mig se. Nu skal jeg altså have kikkerten, Sarah. Nej, du skal ej. Vi kan ikke se nogen her. Vi skal højere op. Men den vandrefalk fløj altså ned i dalen. Ligesom Tom sagde. Det var en havmåge, Norman. Kom så, ind i bussen alle sammen. Hey, hvorfor tror Trevor altid, han har ret? Nej, hvor er det varmt herinde. Hvorfor må vi ikke åbne vinduerne? Fordi airconditioneringen ikke fungerer, hvis vinduerne er åbne. Men den virker jo ikke alligevel. Det er problemet. Den fungerer udmærket, Norman. Men hvorfor er pilen så helt op i det røde felt på termometeret? Se der! Røg! Nej! Ud alle sammen! Nu! Hold jer helt væk! Jeg skal bare lige kigge. Nej! Du må ikke åbne køleren, så kommer luften ind! Jeg ved godt, hvad jeg gør! Trevor, ring til brandmand Sam! Brand i en bus? Nej!
Der er brand i en bus oppe i Ponty-Panty-bjergene. Det må være Trevors bus. Han har taget ungerne med derop her i eftermiddag. Hvad? Så har vi jo ingen tid at spille. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredere er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Åh, nej! Alarmcentralen. Hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Norman Price nødstedt i bjergene. Det lyder som et job for bjergredderne. Jeg tager helikopteren sammen. Vi ses om lidt. Brandmand Sam, hernede. Så er det roligt, Norman. Nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig, så jeg kan komme til at hjælpe dig. Hallo, Tom? Jeg kommer til at få brug for to sæler hernede. Det er ikke noget problem, Sam. Jeg rejser dem ned til dig med det samme. Okay, Norman. Jeg kommer ned med en sæle til dig. Du skal tage den over hovedet, så at den sidder fast under dine arme. Det er okay, Sam. Jeg holder godt fast. Du kan bare tage radar. Norman! Du er altså nødt til at tage den ordentligt på, Norman. Undskyld, Sam. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede. Men jeg tog fejl. Pyt med det. Nu er jeg hos dig. Hejs os op, Tom. Han kan ikke høre mig. Rød er for far, og rød er, hvad jeg siger. Der er Bronwyn. Han tror vist bare, jeg hilser. Jeg må prøve at forklare ham, at vi har brug for hjælp. Tænk, at jeg glemte min telefon. Rød betyder far. Rød betyder... Genialt! Rød betyder far og rød. Rød betyder far. Der er noget galt her. Jeg håber, han forstod mig. Mor, nem at slå fri! Ingen svar. Jeg må hellere ringe til alarmcentralen. Nej! Bronwyn er i nød! Jeg ringer til bjergredderne!
Ingen problemer, Marker. Jeg mener, herre. Jeg finder dem. Nipper? Hvad laver du herude? Nipper! Nipper! Kom her! Jeg kan desværre ikke lande her. Desværre, venner. Sam! Jeg havde nok for fornemmelsen, at jeg kunne hjælpe. Hvad er problemet? Mit ben! Jeg ringer til Helen Flot. Men hvorfor tager folk ikke deres telefon i dag? Hallo? Nipper hentede mig. Nipper! Sikke en dygtig dreng. Det skal nok gå, Sarah. Vi skal have dig på hospitalet og taget et røntgenbillede. Tom, vi får brug for en borger hernede. Den klarer jeg, Tom. Sam vil være hos dig, skat. Vi ses på hospitalet. Norman? Nej, det er det ikke. Det er en ulv! Gå ikke i panik, Norman. Jeg ringer til brandmand Sam. Norman, hent telefonen. Jeg kan ikke, mor. Jeg bliver bare spist. Og så brug brandalarmen. Det brænder ikke, men det er en nødsituation. Knus glasset. Men hvordan, mor? Der er for langt derhen. Hvad ved jeg? Smid noget efter den. Hvis bare jeg havde min fodbold. Så tag den. Den er bag ved disken. Okay. Jeg skal gøre mit bedste, men jeg har kun ét forsøg. Hey, det er lavprissupermarked igen. Falsk alarm uden tvivl. Den der knægt, han er bare for meget. Mor, Sam kommer slet ikke. Han tror bare, jeg lader som om igen, og nu bliver jeg spist ligesom ham, drengen i historien. Det bliver vi begge. Jeg er bare så ked af det, mor. Det er hele min skyld. Jeg startede alarmen. Jeg vil bare have min fodbold igen. Norman. Det er Sam. Det er Sam. Forsigtig, ellers falder vi. Norman Price, nu må det her høre op. Sig mig, hvad laver I der? Der er en ulv i forretningen. Se, den er bag ved disken. Virkelig, det er ikke for sjov. Det er jo ikke nogen ulv. Det er en ræv. Og den ser ud til at være skadet. Lille stakkel. Hent fangarmen, Elvis. Sam, jeg var så bange. Jeg troede ikke, at du ville komme. Vi skal rykke ud på nødopkalden, Norman. Også selvom vi tror, det er falsk alarm. Bare rolig. Der sker ikke noget, min lille ven. Sådan. Jeg lægger lige en forbinding på hans bagben, og så er han frisk igen i løbet af ingen tid. Sam. Ja, Norman. Undskyld, jeg råbte ulv. Det var mig, der satte alarmen i gang. Det ved jeg godt. Men godt, at du indrømmer det. Pas på dig selv. Jeg tror ikke, at Norman vil råbe ulv igen foreløbig. Eller mener du, råbe ræv? Elvis. Jeg må sige, at jeg er overrasket over, at vi ikke har flere alarmopkald i det her vejr sammen. Solens stråler er frygtelig stærke. Det er de bestemt. Sådan der.
næsten færdig, og jeg har overhovedet ikke fået noget lim på fingrene. Åh, nej! Mor! Mor! Dumme lim! Sådan! Hov! Hvor kom den fra? Det er Normans værelse! Jeg må hellere ringe efter hjælp! Brand! Oven på Dillys forretning! Det brænder oven på Lavpris supermarked. Alle mand på posterne! Sam, det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger Tingsen her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillys. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman, se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, javel. Okay, Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast, Sam. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price! Sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillys. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule neglelak fjerner. Yeah.